Hej hej, og velkommen endnu en gang. I har forhåbentlig set den anden video, introduktionsvideoen allerede. Det her er mit forsøg på en såkaldt asynkron undervisningsform gældende for vores bifast materiale. Det vi skulle have haft i går torsdag om hellenisme og hellenistisk filosofi. Og det er det samme, vi også kommer til at gøre på mandag. Også der om bifag om slaveri i antikken. Jeg har jo som altid, også hvis det havde været en regulær undervisningsform, jo selvfølgelig forberedt et PowerPoint slide af en anden verden. I det her tilfælde altså om hellenisme, NT og samtidens kultur. Der er en lang række ting, man kan drøfte i den forbindelse. Jeg læner mig selvfølgelig kraftigt op af det materiale, som I allerede har forhåbentlig jo stiftet bekendtskab med, altså Birgitte Graakjær Hjorts ganske, ganske glimrende bog om det nye testamentets omverden. Og med udgangspunkt i den, så har jeg så altså struktureret et forløb, sådan som jeg også ville gøre under alle andre omstændigheder. Forskellen er bare, at jeg ikke kan stille jer spørgsmål undervejs. Det må vi så gøre via opgaver på Absalon. Forløbet ser ud sådan, som de nu engang plejer, altså med nogle underinddelinger, hvor jeg så for hver underinddel så har sådan nogle kommentarer og nogle citater, og jeg skal nok forsøge at gennemgå det hele i et godt og forhåbentlig nogenlunde tempo. Formelt set er der jo på kursusplanen sat to hele lektioner af, det vil sige halvanden time af, til det her materiale. Jeg kommer nok ikke til at bruge halvanden time på det. Nu må vi så se. Det er heller ikke det, der er det vigtige i den her sammenhæng. Det vigtige er, at jeg får givet jer så meget med, som jeg nu kan give omkring de her fire punkter, og så i den rækkefølge, som de falder i. Hellenistisk kultur i en bred forstand, jødedom og den hellenistiske kultur, hellenistisk religion og hellenistisk filosofi. Og undervejs, så vil jeg selvfølgelig slå ned på nogle af de der helt oplagte koblingspunkter til andre dele af pensum, og herunder selvfølgelig også ikke mindst oplagt til Paulus. Hvad materialet angår, så vil jeg som sagt benytte mig af Birgitte Graakjærs, som sagt, ganske, ganske glimrende bog. I har den forhåbentlig i forvejen, og I har jo også brugt den på NC1. En ganske glimrende bog, som da, synes jeg, fortjener at blive læst og genlæst. Jeg kan sige for min egen dels vedkommende, jeg vender tit og ofte tilbage til den og slår noget efter. Det er et ganske glimrende opslagsværk, men meget, meget fin og meget lydig gennemgang af centrale tematikker på kryds og tværs, som undertitlen på bogen, og sidder jo altså om politiske, religiøse og filosofiske forhold i det nye testamentets tid, herunder især altså den nære fortid og samtid. Hvad eftertiden angår, det kommer I til på NC3, når I kommer til rejsenden, hvor der i den grad også er noget af det samme der, med, dog med nytestamentlig teologi, som den brede paraplybetegnelse. Nå. Men foruden den bog, og den er god, som sagt, så har jeg også sådan kigget. Nu har man også en anledning til, når man så er derhjemme og kigge, hvad man så har stående på hylderne. Og der har jeg så fundet to værker, som synes jeg er rigtig gode, og som supplerer op med lidt ekstra materiale. Det skal der jo også helst være af den ene og den anden art. Og det vil være værker, som jeg altså citerer direkte fra på de næste slides. Den første er Helmut Köster, skøn tysk forsker, som har skrevet meget godt herunder, altså denne her History, Culture and Religion of the Hellenistic Age. Det er en art engelsk pendant til Birgitte Graakjær, og det er, synes jeg, der er et hovedværk. Den er lidt ældre, hardback-udgaven er fra 82. Jeg citerer fra paperback-udgaven fra 87, men den er altså lidt af ældre dato, og som sådan, så er der selvfølgelig ting og sager i den, som ikke er helt tidsvarende, fortsat også i lys af, hvad man har gjort sig af
opdagelser af arkeologisk art og litterær art siden da, og spørgsmål om tekstkritik, og hvad har man, og det ene og det andet, og strømninger i forskning. Men det er den ene bog, altså den midterste. Nu skal jeg lige prøve at se, om jeg også kan highlighte, så I kan se det. Jo, der var den. Som altså er fin og absolut god og absolut lødig. Der kommer nogle citater fra den hister her. Han har mange fine overvejelser herunder, fordi det er, som det også fremgår, altså en introduction to the New Testament, så er den, ligesom med Birgitte Gaardkjær selvfølgelig, vinklet nytestamentligt. Så han har nogle meget, meget fine overvejelser, når vi kommer længere ind, omkring det her med hellenistiske sådan menigheds- og frimenighedsliv og forsamlingsliv, hvor der er nogle skønne koblinger. Han har nogle meget skarpe formuleringer, men også nogle formuleringer, som jeg synes giver nogle perspektiver på nogle af de ting, som vi så i øvrigt jo altså også taler om, især når det vedrører Paulus. Ikke? Den sidste bog, prøver jeg lige at highlight igen for en god ordens skyld, Gregory Sterling og John Collins' antologi, det vil sige, de har er ikke bagmændene bag så meget, som de altså er redaktører bag en antologi fra 2001, Hellenism in the Land of Israel, som er, og det fremgår også af titlen, jo lidt skarpere vinklet, for så vidt som, at det altså handler specifikt om hellenisme i det hellige land. Særligt altså selvfølgelig Judæa. Og de indeholder nogle rigtig gode og rigtig opbyggelige artikler. Under normal omstændighed, så vil jeg sige, at I bare skulle tjekke efter på semesterhylden. Det bliver så lidt svært. Jeg skal nok forsøge, når vi kommer tilbage, forhåbentlig allerede om 14 dage, at få den sat på semesterhylden. Om ikke andet, så skal jeg nok til den tid få taget nogle kopier. Men altså, jeg har også indsat nogle citater fra de første to artikler. Det skal jeg nok komme til af henholdsvis Martin Henkel. Han har også henvist til i en anden sammenhæng, og vi kommer også til ham senere, og ham, der så også er medredaktør, altså John Collins, som I kender i forvejen, det er ham med apokalypse-definitionen. Han har skrevet en ganske, ganske glimrende artikel om netop det her med, hvad er det for noget med hellenisme, og hvordan skal vi se det, og hvordan var det egentlig, vi er eigentlich gewesenist, som man siger på tysk, ikke? Men altså, udgangspunktet er selvfølgelig Birgitte Gaardkjær, og så har jeg så suppleret op med lidt ekstra materielle hister her. Det første, og citat, sidehenvisningerne her henviser selvfølgelig til Birgitte Gaardkjær, altså spørgsmålet om hellenistisk kultur i en bred forstand. Og der er meget godt og meget grundigt at sige, I har forhåbentlig læst, som sagt, hvad hun skriver. Det er jo en skøn bog, og den er til at kloges på, og under alle omstændigheder, så er det materiale, som ja, er til at gå til, og noget, som I skylder jer selv også at dykke ned i med al den iver og al den gej, som man normalt vil gøre. Men jeg har selvfølgelig forberedt lidt og tænkt lidt tanker om, hvis jeg så skulle sige noget grundlæggende om, hvad der gælder her. Men så er der nogle motiver på kryds og tværs, som er værd at fremhæve. En del af det er jo selvfølgelig også noget, hun slår ned på. Jeg har bare vinklet det indledningsvis lidt anderledes. For at man overhovedet kan tale om hellenisme og spørgsmål i den her forbindelse om hellenistisk kultur, som jo er, må vi nok sige, altafgørende for forståelsen af, hvad de nytestamentlige forfattere egentlig har på hjerte, hvordan de formulerer sig, hvordan de tænker, hvordan deres teologi og antropologi er skruet sammen, så er det vigtigt selvfølgelig først at forstå, hvordan vi er kommet dertil, at man overhovedet kan tale om en hellenistisk kultur. Og det her, der følger nu, det er på repetition af noget, som I har haft garanteret på bibelkundskab, og under alle omstændigheder, så går jeg stærkt ud fra, at jeg allerede også har haft det på NCET i forvejen. Så som sådan er der ikke noget nyt i det, det er bare for en god ordens skyld. Jeg bruger udtrykket Palæstina om den brede betegnelse for ikke at komme ind i problemer med at skulle skelne mellem nord- og sydriget og den slags, som alt andet lige er selvfølgelig et overstået kapitel på det her tidspunkt. Det er bare for at undgå misforståelser, så bruger jeg Palæstina som udtryk konsekvent i de her, på de her slides. Når vi kigger på Palæstinas historie over en bred historisk vifte, jamen så kan vi altså konstatere, at det, der står skrevet og det, der står fortalt i GT, er fortællingen om et, ja, i første omgang i Genesis, et folk, der selvfølgelig er grundlagt på dels Guds gode skaber,
vilje og hans efterfølgende pagtslutninger, først med Noah og siden med Abraham og de øvrige fædre, hvilket så leder til i Exodus og frem, men tale om den gode Gud, der viser sin gunst ved at føre sit eget, helt eget udvalgte folk ud af Egypten og ud af alle dets trængsler, give dem det et land i eje, det samme land som fædrene, herunder Abraham, blev lovet dengang, og hvor størstedelen af prosastoffet så i GT uden for Pentateuken, så altså handler om, hvordan folket tager landet i eje, og hvordan der med tiden jo altså danner sig en egentlig, skal vi kalde det sådan, grundstruktur, et regeringssystem med en konge i spidsen. Der er forskellige konger, nogle er bedre end de andre, nogle er bedre end andre, men at der er konger, synes altså klart. Og når vi kommer, jo længere hen vi kommer i perioden, desto mere nærmer vi os en sådan regulær forfaldshistorie. Tingene går helt af helvede til. I første omgang med Nordrigets fald under Assyrien, og sidenhen altså med Sydrigets fald under Babylonerne. Og på den måde er den brede og den lange historie i GT i en vis forstand at betragte som en tragedie. Det går ikke særlig godt, og det bærer det altså præg af, især de senere dele, og det er jo også det, der afspejler sig, blandt andet i profetlitteraturen og i senere visdomslitteratur. Der altså er nogle motiver der, man kan arbejde med om, hvordan tager det sig egentlig ud, når folket ser på sig selv og ser på, hvordan den virkelighed, de så ellers er en del af, og hvordan den ikke synes at stå mål med de løfter, som Herren egentlig har givet dem, og hvor man så må på hver sin måde, som de forfatter, man er i GT, jo altså arbejde med spørgsmålet om skyld og ansvar, om hvilken funktion Jave har haft i den forbindelse. Er han blevet vred? Har han set sig sur på folket? Det er noget, der udspiller sig blandt andet i Ezekiels bog og Esajas, i hvert fald visse dele af Esajas, som et helt klart motiv. Nå, det var bare for lige at få kridtet banen op, og for at sige, at når vi så står på den anden side, hvis vi kan tillade sådan at anlægge en kronologisk vinkel på GT som helhed, jamen så står vi på grænsen til noget radikalt nyt. Fordi vi kan se, at de sidste bøger, igen kronologisk dateret, ikke egentlig tidsligt dateret, men altså kronologisk dateret, Esra og Nehemias, kan vi se, at der er et lys for enden af tunnelen. De fremmede magter får ikke det sidste ord. Folket får lov at vende tilbage igen, og det er så det, vi ser udspillet igen i Esra og Nehemias med skildringerne af, hvordan babylonerne bliver besejret af perserne, og hvordan de eksilerede jøder, det er jo ikke dem alle sammen, men altså i hvert fald en del af dem, sandsynligvis i hvert fald en del af eliten, og de, der kan både skrive i hvert fald, og sandsynligvis også læse, og synge salmer, hvordan de får lov til at vende hjem igen, og templet bliver genopbygget, og som sådan så indleder man det her andet tempelstid, som I så kender så godt fra NC1. Og det andet tempelstid kan man kun tale om, fordi man netop i Esra og Nehemias har forestillinger om dels, at Jerusalems mure skal genopbygges, men dels også, at templet som sådan bliver genopbygget. Og at det andet tempels tid kan man også altså bruge som en fællesbetegnelse, har man jo også gjort, for det der så også er at betegne som den hellenistiske periode, eller simpelthen en tale om hellenistisk jødedom. Det vil sige, det er altså det samme, en tale om det andet tempels tid og en tale om hellenistisk jødedom. Det strækker sig selvfølgelig også længere frem, for hellenismen ophører ikke i år 70 efter Kristus. Der ophører templets tid, men altså hellenismen som sådan fortsætter en god rum tid endnu, og det har jeg jo også set hos Birgitte, vi kommer også til det, hvordan man altså kan skelne på forskellige måder og skildre det på forskellige måder, hvordan det her altså forløber. Nå. Men altså, hvis vi så skal se på det sådan i et bredt perspektiv, jamen så er det jo det, at jøderne eller israelitterne får lov at vende tilbage, er jo ikke ensbetydende med, at de får landet i eje, sådan at de vender hjem til en selvstændig magt, på samme måde som man havde det, blandt andet i det davidiske store rige. Man er underlagt fremmed magt, i det her tilfælde altså perserne. Perserne er i det her perspektiv gode gutter. Det synes man også ser afspejlet i hvert fald både i Esra og Nehemias og andre steder, at de som sådan altså udviser en stor tolerance for jødisk kultur og jødisk levevis, som sådan ønsker de ikke at pådutte
jøderne eller israelitterne, som det retteligt er, en særlig levevis. De skal selvfølgelig leve i overensstemmelse med persisk lov, det vil være mærkeligt andet, men ellers er der ikke de samme sådan skrappe krav. Perserne har andre ting at bekymre sig om på det her tidspunkt. Når man så kommer længere hen, jamen, så er der et navn, vi selvfølgelig må nævne, Alexander den Store. Han kommer til og er jo en vaskeægte krigshelt, må man jo nok sige, og er jo i stand til at erobre et fuldstændig vanvittigt stort land. Han udgår fra Makedonien og bevæger sig altså længere og længere østpå, der kommer et kort på næste slide. Og han sejrer, og han sejrer i en vis forstand helt af helvede til, fordi han dør i en meget, meget ung alder, og som sådan når han ikke selv at regere over det her store rige. Men perserne bliver altså besejret af ham i 333, og som sådan så overgår Palæstina og jøderne som sådan fra persisk hånd til makedonsk hånd, kan man så kalde det sådan i hvert fald indledningsvis. Men altså det har en meget kort frist, fordi som sagt Alexander dør kort tid efter, og hans efterfølger, som man altså kalder dem diadokerne, det er en græsk ord for at være efterfølger, de deler sig altså Alexanders rige op imellem sig med Ptolemæerne i syd og Seleukiderne i øst. Og Ptolemæerne overtager i første omgang magten over Palæstina og regerer i en vis forstand med samme arts tolerance, som babylonerne gjorde, men Seleukiderne, som besejrer deres sydvestlige modstandere sidenhen, har en helt anden og meget skrappere holdning til spørgsmålet om kultur og det kulturelle, og som sådan så søger de at pålægge jøderne, må vi sige, en vis arts hellenistisk livevis, og det er Seleukiderne, vi ser afspejlet blandt andet selvfølgelig i Maccabæer-opstanden, som så altså er i gåsøjne bevidnet i Maccabæer-bøgerne, dem skal vi nok komme til. Maccabæer-opstanden som sådan er jo et opgør med de for Palæstina østlige magter i Syrien, og helt uventet, vil man nok i en bred perspektiv sige, vinder makkabæerne så, og deres efterkommere, altså hasmonæerne, slår sig så ned i en kort rumtid, det er ikke længe, slår sig så altså ned og har så i en vis forstand selvstændig magt over det her område, på samme måde som igen kongerne i fordomstid også havde. Problemet er bare, at hasmonæerne regerer sådan, som de fleste i den forstand moderne regenter gør, moderne for samtiden i hvert fald, at de kan ikke finde ud af at ene, så de toppes indbyrdes, så det her også i den her forbindelse, at i den her sammenhæng af spørgsmålet om ypperstepræstens embede bliver alt afgørende, og det er noget med, at der er nogen, der hugger det fra hinanden osv., så videre. Vi skal nok komme lidt ind på det også sidenhen. Men de kan altså ikke finde ud af at regere ordentligt, og i sidste ende så træder romerne altså til Europa Palæstina i 63, og indsætter sig Herodes første omgang den store, efterfølgende altså hans sønner, som vasalkonger og regent over regionen her. Og som sådan, så, og I kender jo resten af historien, og det kulminerer sig altså med den første romerske jødiske krig 66-70, hvor templet så falder, og Jerusalem falder, og med det så går verden under fra et jødisk perspektiv, og det er så i den sammenhæng, at vi så påfaldende nok jo altså møder de første evangelier med Markus evangeliet, som er skrevet, regner vi med omkring, jeg vil gerne sige lige efter templets fald. Paulus befinder sig så altså, og det har Paulus vi først og fremmest har med at gøre, han befinder sig så altså i en periode inden for det her område her, hvor han altså skriver i en brydningstid. Det er en samtid, hvor man oplever stadig større modstand mod det romerske, men, og det er vigtigt at slå fast i den her sammen, ikke nødvendigvis mod det hellenistiske. Der er forskel på et opgør med en fremmed stormagt, og så et opgør med den generelle kultur, som romerne jo sidst den heller ikke er ophav til. De har bare, i gåsøjne, bare arvet det fra grækerne i sidste ende. Sådan her ser verden ud. Kosmos, den civiliserede verden, i hvert fald fra et romersk perspektiv, sådan cirka på Paulus' tid. Når jeg har taget kortet med her, så er det bare for lige at tegne lidt og signalere lidt nogle bevægelser på kryds og tværs, som er vigtige at have med. Selvfølgelig siger det sig selv, det er bare lige for en god ordens skyld. Vi befinder os selvfølgelig hernede i området, plus husker vi altså også har en diaspora
i både Lilleasien og i Egypten, plus alle mulige andre steder. Det er bare for lige at få det med og få det nævnt. Når de så ellers får lov til at vende hjem, de her eksilerede jøder her, jamen så vender de hjem til et land, der altså er underlagt fremmed magt i det her tilfælde, altså persisk magt. Perserne regerer selvfølgelig blandt andet her fra Tyrkiet, men altså lidt større område bevares. Når Philip af Macedon og senere han altså Alexander så går ud og slår perserne oven i hovedet, så vinder de altså området her, nu bare bredt tegnet her. Men efter Alexanders død, kort tid efter han altså har sejret, som han har, jamen så bliver hans rige altså splittet op i forskellige underdele, herunder altså i første omgang på Ptolemæerne, for vores vedkommende de vigtigste, fordi de er de første til at tage magten over Palæstina. Sidenhen altså Seleukiderne, som etableret samtidig med på Ptolemæerne, som altså regerer fra Syrien, ved deres sejr over på Ptolemæerne, får de så altså magten over Palæstina, og sådan, som sådan, bare for at signalere det, kan I så se, der er sådan en vis arts sammenslutning her, hvor man altså på det her tidspunkt som herboende jøde altså skal affinde sig med at være under stadig skiftende fremmede magter. Det er ikke en ny ting, men altså frekvensen af magtskifter er ret høj. Og i sidste ende kommer romerne selvfølgelig så og tager det hele, og som sådan etablerer de så det med Augustus, den såkaldte Pax Romana, altså den romerske fred. Fred i gåseøjne, der er selvfølgelig stadigvæk krig, blandt andet i Palæstina, den første romersk-jødiske krig i 66-70 efter Kristus. Men at man ellers forsøger fra romers side sådan at herske, og i en vis grad også beherske, men så husk, at når man så taler her om romersk magt, at romerne ikke har en selvstændig romersk kultur, de lægger ned over, de viderefører i vid udstrækning den hellenistiske kultur, selvfølgelig med et vist romersk islæt. Hvad hellenisme som sådan angår, det her det bliver bare kort og i absolut overskrifter, jamen så, og I har jo også læst det hos Birgitte Gaardkjær, jamen så må man skelne skarpt. Tidligere har man med Drøjsen jo talt om, at hellenismen er et kulturstadie, noget som ellers er grundlagt, og som sådan udvikler sig i forskellige strømninger, alt afhængig af hvilken tese man så efterfølgende også har anlagt i den sammenhæng. Nu gælder, og det som Birgitte Gaardkjær er flink til at gøre opmærksom på, en meget central skelnen mellem hellenismen som epoke og hellenismen som en kultur. Og man kan godt få dem til at flyde sammen, for så vidt man kan tale om, i hvert fald for hvis i en vis sammenhæng af de her altså passer sammen, men man er også bare nødt til at skelne det sådan forholdsvis skarpt, at den epokale definition af sagens natur kronologisk, som der står, og som sådan, så sigter man meget på forholdet mellem politik og magt, og skiftende magter, herunder altså også forholdet mellem Ptolemæerne og Seleukiderne, og spørgsmål om tvangshellenisering og det ene og det andet. Når man til gengæld taler om hellenisme som en kultur, jamen så kan man i langt højere grad altså tale om de bredere kulturelle strømninger, hvor der ikke nødvendigvis ligger en intentionel politisk motiveret baggrund for den her tale, som det ville gøre, hvis man kan tale om det epokale, hvor forskellige strømninger i svingende grad søger at tvangshellenisere. Og hellenismen som en kulturel betegnelse er bredere, og der kan man i langt højere grad tale om strømninger. Det er nok især den sidste, jeg vil bruge, og så når i den her sammenhæng, altså Birgitte Gaardkjær kan gøre noget andet, men altså tale om hellenistisk jødedom, så er det en forståelse af selvfølgelig jødedommen i den her periode, men også samtidig en jødedom, som til stadighed er udsat både for en skiftende politiske forhold, hvem har pt. Magten over området, samtidig med selvfølgelig også en anerkendelse af, at jødedom som sådan forstår sig selv både i lyset af og med Collins, som skal vi nok komme til, i en vis forstand også i modsætning til den om sig liggende kultur, og også den i landet iboende kultur, i hvert fald for diaspora jødedommens vedkommende. Lige kort, hun nævner selvfølgelig Willem Grønbæk, som en af de fremtidende
danske hellenismeforskere. Jeg har bare fået nogle andre til, selvfølgelig Per Bilde er oplagt, nu afdød forsker fra Aarhus. Han har gjort det rigtig meget. Han er en af pionerende for Josefusforskning. Jeg er rigtig, rigtig glad for ham selv, selvfølgelig fordi jeg også har en forskningsmæssig interesse for Josefus. Og det udover andre er selvfølgelig Troels Engberg er helt oplagt. Han har brugt meget krudt på især forholdet mellem Paulus og det historiske og tale om hellenismen i en bred sammenhæng. Og så derudover Mogens Herman Hansen har gjort det meget i talen om en undersøgelse af, hvad der rører sig i Athen, og han taler om den her polis og polis kultur, om de her stadig sådan stigende kultiveringsbølger, når man så har grundlagt de her mere eller mindre klare metropoler på tværs. Og det er noget af det samme, vi også møder for eksempel i Lille Asien, og det er heller ikke helt, nemlig helt uden betydning for vurderingen af Paulus blandt andet, om hvor han arbejder det her med landskabshypotesen over for provinshypotesen og den slags. Så den helt overordnet, når man taler om hvad hellenismen er for en størrelse, og hvordan den kommer til udtryk i en kulturel sammenhæng, jamen så må man forstå, at der er nogle samfundsmæssige, politiske og økonomiske forhold, som gør sig gældende. Forholdet mellem statsmagten, som er monarkisk, det er den jo på det her tidspunkt, i modsætning til i Rom under republikken, som ikke er et monarki, men altså fra en hellenistisk synsvinkel, om man så må sige, jamen så er den ideelle kultur i hvert fald, for så vidt som det er den, der pt. Faktisk er der, så er den monarkisk, fordi der er en konge i spidsen, altid en eller anden form for regent, og hvordan der altså er en sammenhæng imellem regentens magt og de her byer, som bliver grundlagt på kryds og tværs i det rige, som regenten så altså besidder. Og man så i den sammenhæng, når man grundlægger sådan nogle magter her, forsøger selvfølgelig at gøre sin magt og indflydelse gældende. Især fordi der er sådan en som sagt, som der også står, en centralisering af magten omkring en person, som i høj grad altså får lov til sådan at sætte standarden og sætte tempoet for, hvad der skal ske og hvordan tingene skal forholde sig, i modsætning til, hvordan det gjorde sig gældende i det gamle antikke Grækenland, hvor tingene er langt, langt mere demokratiseret i en klassisk forstand i hvert fald, hvor de enkelte byer har særkende og særtræk og har særlige politiske positioner. Det er jo det, vi også møder i en antik græsk sammenhæng, blandt andet i den så berømte peloponnesiske krig om kampen mellem Athen og Sparta, som blandt andet er dækket meget, meget udførligt af Thukydid i hans fantastiske store værk. En ting, når man så taler her om det samfundsmæssige, så er der netop taler også om at man sammenslutter sig på kryds og tværs, og det er det nye i det hellenistiske tale om de her kollegia, forskellige sammenslutninger, som oftest er interessebaseret. Der kan selvfølgelig også være nogle underliggende sociale omstændigheder, en vis art sådan social tvang, måske, ja, i hvert fald implicit tvang, men at man altså slutter sig sammen på kryds og tværs i de her både byer, men også i landskaber selvfølgelig, og landsbyer, omkring nogle særlige begivenheder, der finder sted inden for de her sammenslutninger. Der har religiøs karakter meget af det. Der kommer et citat på næste slide. Det til fremme for udbredelsen af den hellenistiske kultur er selvfølgelig koinegræsk, som i vid udstrækning altså bliver det skrevne sprog, ikke nødvendigvis det talte sprog, men altså det sprog, man kommunikerer på, nøjagtigt ligesom det er tilfældet med engelsk nu om dage, og hvor det tidligere var både latin og i mange lærte kredse også både fransk og tysk, ikke? Tidligere i hvert fald. At der er en stigende grad af sammenhængen, synes klart, og det hænger selvfølgelig også sammen med grundlæggelsen af de her særlige veje, som bliver oprettet for ligesom at fremme sammenhængen på kryds og tværs, især også i lyset af, at de her områder, man regerer, Alexanders store rige er voldsomt stort, ikke? Så skal der ligesom bygges nogle veje for, at man kan nå frem og tilbage. Ikke? Og der er noget i det, som er helt oplagt til kobling til Paulus, for så vidt som han jo benytter sig af de her, den her nye infrastruktur til simpelthen at få udbredt sit evangelium, sit og sit, men altså Guds evangelium.
Med til det sidste om arkitektur og prestige, projekter, jamen så er der generelt set en tale, det har der altid været en tale om image, og den betydning, som det at have et image har. De her regenter, de regerer på deres gode navn og omdømme, og som sådan så er en måde, hvorpå den enkelte regent kan forankre sin magt og vise sin magt på, er ved simpelthen at bygge noget godt og bygge noget stort. Det ser vi jo rundt omkring. Det er jo ikke noget nyt selvfølgelig. Vi har også klare eksempler på det i GT selvfølgelig, med templet og det ene og det andet. Men altså, det er også noget, man møder på kryds og tværs i det hellenistiske større byggeprojekter, herunder også grundlæggelsen af de her gymnasier, som altså er sådan højere læringsanstalter, hvor man blandt andet også altså dyrker atletik. Jeg fandt lige et enkelt godt citat fra Birgitte Gok her, som italesætter noget af det centrale, når man taler her om hellenismen og hellenismens betydning. De kristne menigheders organisationsform udgjorde i sig selv en form for forening, eftersom de tidligste kristne hverken havde præster, templer eller ofringer, er det nærliggende at tro, at udenforstående har betragtet husmenighederne ikke så meget som religiøse foretagender, men mere som sociale foreninger eller som grupper af elever, der mødtes som en lærer, som underviste i sit eget hus. Til forskel fra mysteriereligionerne, som vi nok skal vende tilbage til, ja, så lukkede, hvor der var tale om lukkede foreninger, så var de kristne forsamlinger åbne for udenforstående. Det skal jeg nok også vende tilbage til om ikke så længe, når vi taler om forholdet mellem jødedom og hellenismen. En af de helt grundlæggende ting, som er så enormt vigtigt, blandt andet for Paulus, og noget, som mener jeg, vi ser afspejlet i hans tale, og det er også henvist hos Birgitte Gok her, om Paidagogos, er en tale om den brede almene dannelse og den brede almene uddannelse. Det er ikke selvfølgelig en helt ny ting, det er klart, men det er noget, som følger med helleniseringen, en generel interesse for at opdrage befolkningen. Der er simpelthen bare flere, der går i skole. Typisk selvfølgelig de velstående slaver kan ikke, men der er simpelthen bare flere, der bliver indrullet i de her systemer, fordi der er tale om en generel kultiveringsproces. At det bliver i stadig stigende grad et statsligt anliggende, det er noget, man påtager sig simpelthen, fordi det er en del af den kulturelle selvforståelse, at man altså er i stand til at kunne læse og skrive, og er i stand til også i den forbindelse at kunne formulere sig ordentligt mundtligt. Det er jo også en stor udfordring i sig selv, både altså på skrift og i taler herunder, altså med henvisning til de klassiske retoriske regler. Og der er noget nyt, der så altså bliver indført, som sagt, de her højere læringsanstalter, akademierne, men også altså gymnasierne, som selvfølgelig vi forbinder med en tale om den fysisk udøvende sport, men det er lige så meget selvfølgelig bare en generel højere læringsanstalt, hvor man også modtager normal undervisning ved siden af. Men når gymnasierne i denne her jødiske sammenhæng bliver relevant, jamen så er det selvfølgelig, fordi man dyrker sport nøgen, og der er forskellige klare problematikker forbundet dermed, både syn af nøgenhed, men herunder også simpelthen det rent konkrete i, at man som jøde er omskåret. Jeg har taget et billede med her nederst til højre af en sportsudøver med en såkaldt kynodesme. Det er sådan en streng, man binder rundt om kalorius, for at i hvert fald græsk sammenhæng, for ikke at blotte glansen, men altså det forhindrer ikke selvfølgelig i, at man stadigvæk render rundt sådan forholdsvis med det hele frit. Og der har vi antikke kilder, der altså kan fortælle om, hvordan at i en jødisk sammenhæng, hvor man altså har deltaget i den her form for kultur, det er jo også uundgåeligt, at der ikke er nogen, der ikke gør, jamen altså, at der er simpelthen jøder, der har forsøgt at gøre deres omskærelse til en ikke-omskærelse ved forskellige metoder af den ene og den anden art. Det skal jeg spare jer for billeder af, men der er altså måder, hvorpå man har kunne gå til det her, og hvor man tydeligvis ikke har haft et problem med nøgenheden som sådan, men snarere i det, at man altså har et særligt fysisk kendetegn, som er en identitetsmarkør, og jo har været det på det her tidspunkt.
Når man så taler om retorik, det har vi jo været inde på i forbindelse med undervisningen, så det er ikke i den tidlige undervisning, så det er ikke noget, jeg vil bruge meget krudt på, men altså der er tre typer, den forensiske, den deliberative og den epidaktiske, henholdsvis noget, der sigter til forsvar og anklage, noget, der skal rådgive og noget, der skal lovprise i den ene og den anden art, de skønne, smukke ord. Fra et tidsligt perspektiv fokuseret på fortiden og fremtiden og nutiden. Og der er tre retoriske midler, man kan benytte sig af, uanset hvilken af de her tre retoriske typer, man så benytter sig af, og det forventes sådan set, at ligegyldigt hvilken man benytter sig af, at alle dele er repræsenteret. Se gerne efter, Birgitte Gaardkjær har en meget fin, meget detaljeret gennemgang i materialet om, hvordan man ellers benytter sig af det, hvordan typiske taler er opbygget. I har jo også læst det, en del af det tidligere baggrundsmateriale, både fra Betts og Kennedy og Halbæk. Og der er en lang række selvfølgelig toneangivende retorikere, altså det vil sige forfattere, der har noget, synes de selv i hvert fald, og det er også på eftertiden godt og grundigt at sige om, hvordan sådan nogle taler skal bygges op, og det er så også det, som når Betts slår ned på, at Paulus' tale er forensisk, så er det med henvisning til, hvad den og den siger, blandt andet altså hvad Aristoteles, men især hvad Isokrates altså slår ned på som særlige kendetegn ved den her form for tale. Overfor det har vi jo talt så rigeligt om, at man altså også kan se det anderledes, at man altså også kan se Galaterbrevet ikke som et forsvar med henblik på, hvad der skete forud for brevet, men snarere altså med Halbæk, det deliberative. Jeg sigtede ikke så meget af, hvad der gik forud for, men snarere, hvad galaterne skal gøre, og at Paulus ikke så meget taler om, hvad der er gået forud for, men altså forsøger at få dem til at forstå ret, hvem de er, og hvorfor det er vigtigt i den forbindelse, at de afstår fra at lade sig omskære. Men det har vi været inde på, som sagt. En vigtig pointe, som Birgitte Gaardkjær gør opmærksom på, og hun har fuldstændig ret, er spørgsmålet om, i hvor høj grad man faktisk kan sige, at den hellenistiske kultur som sådan er en monolitisk størrelse, altså en, man taler om enhedskultur, kan man tale om, at det er sådan et program, et kulturelt program, der bliver lagt ned, og som sådan noget, som den samlede befolkning tilslutter sig mere eller mindre blindt og uden nærmere overvejelse. Og hvor hun så er flink til at gøre opmærksom på, at vi bliver nødt til at skelne, at der er forskellige dele eller facetter ved samtidens liv og den virkelighed, der gør sig gældende, hvor man må sige, jo, der er selvfølgelig tale om nogle kulturelle strømninger, der er tale om, ja, at man kan tale om en hellenisme som sådan, men at der er en lang række faktorer, der tæller ind for at, under talen om opbrudstid og heterogenitet, altså at man som sådan ikke er en mere fasttømret gruppering, og at kulturen som sådan ikke er klarere, end at der også selvfølgelig er rum for en lang række både regionale og sociale variationer på kryds og tværs. Noget af det, jeg lægger vægt på, og noget af det, vi så også kommer til, er det fjerde punkt, at kulturmøder, kan man sige, er også et udtryk for en art for gensidig påvirkning. Der er noget der, med henvisning til citat, vi kommer til, som altså er værd at medtænke i den her sammenhæng. Men samtidig så er der selvfølgelig noget, der ligger fast, at man kan tale om hellenismen som sådan, herunder en politisk stabilitet, så nogenlunde, der er en garanti for en vis form for kontinuitet i det kulturelle forhold. Infrastrukturen ligger der, ligesom vejene er lagt, men også altså med vejene skal land og kultur bygges og udbredes, så der er nogle muligheder der, og en uddannelse især selvfølgelig for eliten, og generelt set, og hun er også vant til at gøre opmærksom på det, er det især i de øvre befolkningslag, at man vil kunne tale om en eller anden form for enhed, at man ser sig selv og har en kulturel selvforståelse, som er nogenlunde fælles på tværs. Jo længere ned vi kommer i de sociale lag, og jo mere bredt ud det bliver regionalt set, jamen så bliver talen om hellenismen ikke nødvendigvis udvandet, men differentieret. Til spørgsmålet om jødedom og hellenistisk kultur er der nogle pointer, som Birgitte Gaardkjær allerede gør opmærksom på, og jeg har så bare suppleret med lidt ekstra. Som hun er flink til at nævne, så har man i hvert fald tidligere skelnet meget skarpt imellem jødedom på den ene side og græsk kultur og religion på den anden. At der skulle være tale om to modsatrettede størrelser, to ting, der var fuldstændig usammenlignelige, at jødedommen repræsenterer et standpunkt, og herunder også et kulturelt standpunkt, og hellenismen nærmest det stik modsatte.
Det mener vi ikke mere. Surprise, surprise, med udgangspunkt i Martin Hengel, som jeg nok også skal komme tilbage til, og hans toneangivende judentum og hellenismus fra 1969, ja, så må vi sige, at der altså er i den grad tale om en ikke nødvendigvis en sammenblanding, men at der er tale om en kulturel smeltedigle på det her tidspunkt, som samtidens jøder og deres selvforståelse naturligvis også har skulle forholde sig til, og hvor man kan tale om, at de i hvert fald på den ene og på den anden måde er blevet påvirket af samtidens kultur. Det skulle være mærkeligt andet. Og jeg har oplistet nogle af de ting, som hun så også kommer ind på. På kryds og tværs er der altså på forskellige måder tale om kulturel påvirkning. Hasmonæerne kritiserer selvfølgelig vestlig påvirkning af den ene eller den anden art, og kritiserer talen om på den måde en statslig magt, men ikke en kulturel indflydelse. Og en kulturel påvirkning, det skal vi nok også kigge på. Med de store forfattere i første århundrede uden for NT, både Josefus og Filon, er de i den grad også hellenistisk indstillet i deres litterære fremstilling, og i hvert fald i en vis forstand også i deres selvforståelse. Og med de andre perspektiver er der selvfølgelig også meget at sige, når man kommer til Johannes evangeliet og de paulinske breve, i den grad også hellenistiske. Og med det foreningsliv, som allerede er grundlagt med hellenismen, er der selvfølgelig også nogle oplagte koblinger til det måltidsfællesskab, som er så afgørende for blandt andet Paulus i sin brev. Og det er så på det her punkt, at jeg lige får jer lidt til med udgangspunkt i den her Collins og Stirling antologi Hellenism and the Land of Israel, øverst til højre, hvor jeg lige kommer til at citere fra to artikler, de første to, og som sagt, jeg skal nok forsøge at gøre bogen tilgængelig. Jeg går ud fra, at vi har den stående på afdelingsbiblioteket, og når vi mødes igen hinsides de her 14 dage, så skal jeg nok i hvert fald få taget kopier af det og få uploadet det, hvis ikke ligefrem få sat bogen på semesterhylden. Der er fire centrale pointer, som til dels selvfølgelig allerede er til stede hos Birgitte Gaardkjær, men altså ting, som jeg synes, vi lige skal bare lige dvæle ved et kort øjeblik. Og noget af det er fra Hengel, i hans Judaism and Hellenism Revisited, som igen, det er ham, der, hvis bog fra 69 blev henvist til som det her standardværk i talen om, at der er tale om en eller anden form for kulturel indflydelse fra hellenismen på jødedommen. Han har i den her 2001-antologi skrevet en i øvrigt ganske glimrende artikel, som jeg nok skal forsøge at gøre tilgængelig, som sagt, hvor han medtænker nogle af de senere strømninger, hans bog fra 69, ikke? Så altså hvad der så er sket i de der 30 år siden, og der er i hvert fald tre vigtige pointer, han lige slår ned på, som jeg bare lige kort vil citere og henvise til, og så med Collins i hans Cult and Culture of the Limits of Hellenization in Judea, hvor Collins, og det er som sagt ham, vi kender fra talen om apokalyptikken, og apokalyptik-definitionen, hvor Collins så siger, jo, der er selvfølgelig tale om, at hellenismen har haft en afgørende indflydelse for jødedommen i det andet tempels tid. Det er klart, og herunder altså specifikt, som antologien jo altså er, in the land of Israel, altså judæisk jødedom, om vi skal kalde det, er der selvfølgelig noget, men der er også grænser, og det skal vi nok komme til. Det første punkt angår hellenisme før Alexander og fænomenet proselytisme. Det er Hengel, der påpeger, at vi skal passe på med ikke at være for forsimplet i vores fremstilling af hellenismens begyndelse. Og det er selvfølgelig noget, som mange også har indvendt i tiden efter hans 69-bog, men altså at det, at Alexander erobrer området, der som sådan grundlægger en græsk kultur i historie, er ikke ensbetydende med, at det ikke har været der før. Og Hengel er flink til at gøre opmærksom på, at det møder vi jo som sagt allerede i GT. Han henviser til krønikebøgerne, som i den grad må sige sig have meget til fælles med antik græsk historieskrivning. Herodot er en oplagt kobling her. Det er noget af det, jeg også selv har siddet med i min afhandling. Jeg vil så sige derudover, og det er noget, jeg altid plejer at bruge krudt på i min egen undervisning, at der er nogle klare koblinger til græsk mytologi i øvrigt. Der er nogle påfaldende ligheder med centrale dele af især Genesis og græsk mytologi i øvrigt. Jeg ved ikke, om jeg ender med at have jer senere hen i studieforløbet, men der er nogle oplagte koblinger, blandt andet til ham, vi så på sidste gang, nemlig den kære Herakles, også kaldet Herkules,
og de prøver, han har, hvor der altså er nogle klare koblinger til noget, som blandt andet patriarken Jakob i Genesis 32 udfører. Der er noget med de begge to op og brydes og den slags. Men der er bare for at sige, der er nogle motiver der, hvor vi ikke kan sige helt klart, at det er Alexander som sådan, der indleder helleniseringsperioden. At den strækker sig over en lang periode, og som sådan er det ikke ham, der definitivt begynder det. Den har allerede været godt i gang på det her tidspunkt. Og så er der spørgsmål om det her med proselytisme, at der altså er nogle sammenhæng der, som også uden tvivl er vigtige at medtænke i sammenhæng. Det skal jeg nok komme til, der er et slide på næste side. Og så en tale her om Jason og Menelaos' hellenistiske reform. Jason og Menelaos er to af de ledende modstandere, der bliver nævnt i Makkabæerbøgerne, som nogle, der skulle have taget initiativ til at underlægge Israel en velvillig påtaget hellenistisk selvforståelse. Der kommer et citat på et af de næste slides med henvisning til indledningen på omtalen af, hvad ham her Jason ellers har gjort af forkerte ting, som tjener til en generel optag til talen om, hvorfor makkabæerne så gør opstand imod den her tale om hellenisering. Efter makkabæer opstanden er det så altså hasmonæerne, der overtager i en begrænset tid overtager altså magten, og som sådan kan man tale om en begrænset form for selvstyre i en periode. Men også der er der klare helleniseringstendenser, som både Hengel og Collins altså påpeger. Hasmonæerne, det har også nævnt, er glade for hellenistisk kultur, og hvis man endelig har noget at indvende mod fremmede magter, jamen så er det især politisk magt, man kritiserer, ikke som sådan den kulturelle indflydelse. Vi ser også under den her periode tiltag til bygningsværker af den ene og den anden art, og herunder altså også Herodes anlægger en hippodrom og det ene og det andet, som altså lugter meget af hellenistiske sammenhæng. Den sidste ting er så en tale om forholdet mellem græsk kultur og jødisk kult, det Collins' Cult and Culture, hvor han siger, at er der et punkt, hvor man må sige, at jødedommen definitivt tager afstand fra en hellenistisk tankegang, så er det med udgangspunkt i kulten. Der kommer et citat på et af de næste slides. Og her følger så et lidt længere citat fra Hengels artikel, som er relevant både for forståelsen af forholdet mellem jødedommen og hellenismen og hellenistisk kultur på den ene side, og så på den anden side det spørgsmål og den tematik, som Paulus kan sige sig sumle med i Galaterbrevet, nemlig det der med omvendelse til jødedommen. Fordi Hengel, som optag til det her, noterer, at når vi kigger på Septuagint, altså den græske oversættelse af GT, så møder vi en konsekvent i omtalen af den, der bor hos dig som fremmed. Det er sådan et fast udtryk, der hedder gære på hebraisk. Det bliver konsekvent oversat med proselytos på græsk, og det bliver så altså til den tekniske betegnelse for den, der omvender sig, proselyten. Og det afspejler selvfølgelig Hengel i hvert fald en forståelse af, at man så både sprogligt, men også fænomenologisk kan sige, at se en eller anden form for sammenhæng, hvor ja, siger Hengel, hellenismen har uden tvivl spillet en stor rolle og haft en stor indflydelse for jødedom og jødisk selvforståelse, men vi må bare også anerkende, at vi i den her tid befinder os, og i den her kultur befinder os i en kulturel smeltedigle og en periode, hvor der ikke kun er tale om kulturclash, men også tale om kulturmøder, og hvor indflydelsen altså også godt kan gå den anden vej fra jødedommen til den omkringliggende kultur, og der kan være noget i jødedommen, som virker dragende. Og her følger så citatet. The stranger who, det tager altså gære på hebraisk, ikke? The stranger who by an individual decision or conversion joined the Adonai Echad, the Kyrios Heis, det er en henvisning til den her jødiske trosbekendelse i Deuteronomium 6, hør Israel, Herren er en. Den der gjorde det, altså tilsluttede sig det, den ene Gud and his law, and consequently was circumcised, became a member of the elect people of God, and so became a Jew.
both the universal claim of religious truth revealed in the divine law given to Moses and the possibility of individual conversion prepared Judaism better for the Hellenistic age than other nations. No wonder that the Jewish worship in the prayer houses of the diaspora, independent from the temple in Jerusalem, with its pure Wortgottesdienst, its ordgudstjeneste, prayers, scripture readings and homily, but without sacrifice, which was also quite new in the ancient religion, became rather attractive even for Greeks because it had more affinity to the teaching in the philosophical schools than to the local pagan cult elsewhere. Aristobul på dansk calls Judaism our philosophical school, and Philo considers the Torah as the ancestral philosophy. So the Jews are philosophizing on the Sabbath in their prayer houses. Pointen hos Køster bliver altså, hos Hengen bliver altså, at der er noget umiddelbart tiltrækkende ved jødedommen for de udenforstående. Der er noget klart filosofisk ved den jødiske måde at mødes på. Noget, der ligger selvfølgelig som er religiøs, men noget, som kan siges at ligge en filosofisk tydning nær for de, der er interesseret i den slags. Og så kunne man sige, at det er muligvis det, som Paulus også arbejder med. Både det, der er det umiddelbart tiltrækkende ved jødedom, men det er også det, man konkret set jo taler til. Det er de her ikke-jøder, der er kommet som fremmede, som gære eller proselytos, og har dyrket den her ene Gud. Ikke nødvendigvis gået fuld skridt ved ligesom at lade sig omskære, men altså er gået så langt, at de i hvert fald er blevet umiddelbart tiltrukket af den jødiske religiøse praksis og den filosofi, som kan siges at ligge i den. Det her var bare et længere citat fra 2. Makkabæerbogen, altså talet om, hvad ham her, Jason her og alt det, han gør forkert. At efter Antiochus er kommet til magten, også kaldet Antiochus Epiphanes, jamen så tager Jason altså, tiltager han sig altså, tilraner han så ypperste præsteembedet, og på eget initiativ, som der så står nede i vers 10, så overtog han altså magten og indførte straks græsk kultur hos sine landsmænd. Han tilsidesatte de for jøderne gældende kongelige privilegier, der var opnået af Johannes far til den Neopolemos, der blev sendt til romerne for at opnå venskab og forbund, opløste den lovmæssige forfatning og indførte nye skikke, der stred mod loven. Så slem er han altså ham her, Jason, med forklaring, for det var en glæde for ham at kunne bygge et idrætsanlæg neden for selve borgen og gøre sig til leder for de dygtigste af de unge mænd, som han fik til at bære den græske hat, hvad det så ellers end er. Og altså her idrætsanlæg, er det nok det her gymnasium, sandsynligvis altså noget med at dyrke noget nøgent og den slags, ikke? Nede i vers 13. Men topmålet af græsk levevis og udbredelse af fremmed skik, som følger den ugudlige, ikke ypperste præst Jasons grænseløse uanstændighed, var, at præsterne ikke længere var villige til at forrette altertjenesten, men i foragt for templet, uden at bekymre sig om offringerne, skyndte sig at deltage i den lovstridige aktivitet på idrætspladsen, så snart gongen kaldte. Det fædrene havde holdt i ære, anså de for værdiløst, men de betragtede den græske udmærkelse som de mest strålende. Derfor blev de også ramt af en hård skæbne, og netop dem, hvis livet viste ivret for, og i enhver henseende ønskede efterligne, fik de som fjender og plageånder. Ja, ja. Ulydighed mod de guddommelige love er nemlig en alvorlig sag, siger forfatteren. Det fremgår af det, der skete i den efterfølgende tid. Prik, prik, prik. Pointen her bliver altså, at ikke nok med, at Jason tager på eget initiativ tager tilløb til at foranstalte en, må man sige, noget gennemgribende græsk kultur, men han foranlediger lige frem, at kulten ikke længere kan fastholdes. Og det leder også til Collins-citatet. For Collins har nogle vigtige pointer om talen om forholdet mellem jødedom på den ene side og hellenismen på den anden, og hvordan selvfølgelig, det her så inddelt i to afsnit, hvor ja, der er selvfølgelig en påvirkning på jødedom, men der er som sagt også noget, der kan siges at stride imod. Perhaps the most penetrating insights in Hengen's great book, det er nok den her 69-bog, Judentum and Hellenismus, is that even those forms of Judaism that seem most resolutely anti-Hellenistic are nonetheless often influenced by Hellenistic culture in profound ways. Both the Dead Sea sect and the Pharisees can be seen as variants of the voluntary associations that proliferated throughout the Hellenistic world. The apocalyptic literature, while by no means typical of Hellenistic thought, has some significant analogues in the Hellenistic world. Both, most important, it introduced into Jewish tradition the hope for individual salvation after death, which was typically Hellenistic,
even if it was conceived here in new ways. Det skal jeg nok vende tilbage til senere. The world was indeed changed, and neither Judaism nor any other way of life in the ancient Near East could avoid the changes entirely. Så langt så godt. Der er altså en klar afsmitning fra hellenismen til selv de dele af jødedommen, som kan siges at være så klart mest anti-judaistiske. Dødehavssekten, måske essæerne, de går i frivilligt eksil fra det hele og afstår fra verden, men samtidig der er der i den grad også tale om en foreningsliv, som minder om det, man i øvrigt har i hellenismen og på samme måde også med farisæerne. Men så langt så godt. Der er altså også noget, der adskiller hellenismen og jødedommen. Nemlig, nonetheless, I submit that the most striking thing about the Jewish encounter with Hellenism, both in the diaspora and in the land of Israel, was the persistence of Jewish separatism in matters of worship and cult. There was a limit to Hellenization, which is best expressed in the distinction between cult and culture. That distinction was extraordinary in the ancient world, but it would be paradigmatic for both Judaism and Christianity in later phases of Western culture history. Der er altså en grænse, og grænsen står lige præcis ved kulten og offerkulten. Den er netop ikke hellenistisk. Den er noget, man slår ned på, og noget, man slår vagt om i samtiden. Selvfølgelig ophører den med år 70, ikke? Men altså, der er noget generelt i gudstyrkelsen herunder, altså også i kulten og den kultiske praksis, og det har vi også set i citatet fra en Maccabæerbog, som i den grad kan siges at være i modstrid med de generelle hellenistiske regler og trends. Og det leder mig så til det sidste punkt her, inden vi så kommer til filosofien, nemlig talen om hellenistisk religion. Det tager jeg meget kort, fordi det er i sig selv et meget let forståeligt kapitel. Det er jo ikke noget af det, hos Birgitte Gorka, der ikke er, men det her synes jeg bestemt altså er til at have med at gøre. Jeg har bare taget nogle ekstra citater med på billederne her, kan I se Mithras-kulten. Mithras er en spændende figur i sig selv, er af persisk oprindelse. Og derfor er der også nogle koblinger på kryds og tværs, der er spændende for forståelsen af samtidens religiøse praksis. Men altså Mithras-kulten som sådan udmærker sig netop ved de her skjulte selskaber på den ene og den anden måde. Hemmelige foreninger, som for udforstående, man kan sige, at i hvert fald visse dele af den paulinske menighedsliv også kan afspejle. Så har jeg lige suppleret med Saturn-templet. Og Vespasians og Titus tempel, begge to på Forum Romanum, de står lige ved siden af hinanden på Forum Romanum. Det vigtige ved Saturn-templet er, Saturn er for romerne ham, der er garant for velstand og ære, jord. Det er også ham, der er forbundet med lyn i øvrigt. Men han er altså placeret godt og grundigt som et generelt udtryk for romersk velstand. Og som sådan er det noget, man altså dyrker i templet. Man har muligvis haft opbevaret guld og sølv inde i selve templet. Vespasians og Titus tempel står lige ved siden af, og er så også et udtryk for den her kejserkult. Et tempel er altså blevet oprettet efter Vespasians og Titus' død. Vespasian er ham, der var general under første del af den romersk-jødiske krig. Titus er ham, der erobrer Jerusalem, og ham, der i sidste ende altså ødelægger templet. Hvad den hellenistiske religion angår, jamen, så er der selvfølgelig tale om, at fordi der nu er kommet nye veje, og alle veje fører ikke til Rom, men medfører hellenisme, er der altså tale om selvfølgelig en vis grad af påvirkning på kryds og tværs. Og fordi vi med helleniseringen også må tale om at der bliver oprettet de her poliser, og en generelt tale om kosmopolitisering, jamen så er der altså også tale om individet i sin omgangskreds, og individet der, hvor vedkommende bor. Og med oprettelsen af de her forskellige kulter, er der altså nogle muligheder for, at man kan indgå i forskellige sammenhænge på kryds og tværs. Staten har en krop og har en struktur, som igen Gorka her bemærker, minder påfaldende meget om det, Paulus også kan tale om, blandt andet i 1. Korintherbrev. Og selvfølgelig også som sagt med Vespasian og Titus er et eksempel på den her kejserkult, altså man også kan dyrke afdøde herskere som guddommelige instanser.
Hvad kulten angår, som sagt, Mithras kulten er et godt eksempel på det. Mithras kulten har noget at gøre med offringer af tyre og det ene og det andet. Det er meget skønt, og det er sådan lidt esoterisk nok med vilje. Det centrale i denne her forbindelse er, at adgangen til kulten sker via en initiationsrite, altså en eller anden art overgangsritual, man bliver overgår fra at være et ikke medlem til så at være et medlem og bliver som sådan indlemmet i et fællesskab. Og der har man selvfølgelig i, hvis ikke ligefrem århundrede, så i hvert fald årtier diskuteret, den nærmere sammenhæng mellem de her forskellige særkulter, som folk typisk altså som sagt vælger sig ind i, og så de tidlige kristne fællesskaber. Vi kan i hvert fald se, at den tidlige kristendom fra udenforstående er blevet anklaget for at skulle være sådan en fremmed kult også. Bare lige et par enkelte citater i den forbindelse, for lige at slå ned på noget af det centrale, der rører sig inden for de her mysteriereligioner, som det så hedder, så de her særlige kulter. Characteristic features such as the following must be employed in order to describe mystery religions adequately, although not all of these features are always present in each individual instance. Og her oplister Køster så i sin grundbog, som jeg nok som sagt også skal forsøge at få gjort tilgængelig på semesterhylden, når vi mødes igen om 14 dage, oplister forskellige kriterier, som altså kan siges, at det er nogenlunde ind, hvad der som bredt fænomen gør sig gældende, når man taler om de her mysteriereligioner, hvordan de kendes, deres særlige karaktertræk. Først er det a firm organization, least congregation, to which all members are subject. Det kan man diskutere om gør sig gældende for de ægte paulinske breve, men jeg vil mene, at der er nogle sammenhæng og sammenfald her, med i hvert fald del af det pseudopaulinske materiale, vi kommer til i 1. Timotheus, hvor der i den grad er den her institutionaliseringstankegang klar til stede. Nummer to er membership obtained through rites of initiation, altså et indvielsesritual, hvis ikke ligefrem overgangsritual, men der er noget, man bliver indviet i, nogle mysterier, der bliver forklaret, der er måske ligefrem i en bred sammenhæng tale om en eller anden form for åbenbaring, der er i hvert fald noget, man ikke kan sige sig selv. Tre er deltagelse, participation in regular meetings in which sacramental ceremonies such as meals are celebrated according to fixed rites, det minder meget om Paulus. Obligation to observe certain moral, sometimes also ascetic precepts. Det er til stede i visse kulter, i højere grad end andre selvfølgelig, men at der er en eller anden form for kodex, at man kan genkende det menige medlems på, hvad vedkommende så gør, synes jeg er meget sigende, også apropos Paulus' paranese, som vi nok også skal komme til i Galaterbrevet. Mutual support of all members. Der er ikke nogen, til trods for at der er en organisation, så er der ikke som sådan nogen, der drager unødig meget fordel af det her medlemskab. Det er i høj grad altså tale om det brede fællesskab, men ikke fællesskabet for fællesskabets skyld, dog det kommer vi til. Obedience to the leader of the cult or community, for så vidt som der er en klar leder. Det kan man diskutere med tilfældet, nemlig hos Paulus, men igen hos Pseudo Paulus er det klar i hvert fald, når vi kommer til 1. Timotheus. Og det sidste, cultivation of traditions which were subject to arcane discipline. Der er nogle traditioner forbundet med det her, det siger selvfølgelig lidt sig selv. Der er måske også noget traditionelt hos Paulus, noget med, hvordan mænd og kvinder skal opføre sig, og den slags, hvem der skal gøre hvad. Hvad mysteriereligionens formål angår, har Køster også et lidt længere citat, som jeg synes også var fint lige at bringe i den her sammenhæng. The visualization, concretization and representation of the overcoming of matter, death and fate, as well as the participation in divine power, as it was offered by the mystery religions, quickly proved to be superior to abstract philosophical doctrines. The rite of initiation had two advantages. First, it was able to symbolize the guarantees for the work of supernatural powers, divine images, lightning effects, symbolic garments, allegories. And second, it provided the opportunity to be accepted into a community of friends who possess the same secret, i.e. saving knowledge. Så der er altså nogle klare fordele, kan man så sige, eller i hvert fald viser det sig, at der er nogle klare sådan karaktertræk ved mysteriereligionerne, som adskiller sig fra den her abstrakte filosofiske refleksion, som man for eksempel finder i akademierne, at der er noget konkret, der er noget fysisk, man altså får del i ved det her. Det er ikke kun refleksion, der sker noget, man ser noget, man oplever noget. Og man får en på opleverne, det er selvfølgelig noget, der er kun godt og grundigt, og noget igen, som har nogle klare
sammenfald med Paulus, uden at Paulus nødvendigvis ser på menigheden igen som et investeret religion. Det tror jeg ikke, han vil sige dog. To be sure, this community had only secondary significance because it was not the community but the power that the individual would share which was the goal of the initiation. The purpose of the mystery rites therefore must not be understood as the creation of the community of a new and better world. Kösters pointe er her, at mysteriereligionerne er noget, man vælger til. Man vælger det simpelthen til, fordi man synes, det er spændende. Der er noget, der igen drager en. Man får mulighed for at deltage i noget, for en på opleveren. Og ja, i en vis grad, jo, så opsøger man et fællesskab, men man gør det altid som individ. Og at fællesskabet er med til at understøtte individets egen oplevelse. Bare for at sige, at i modsætning til, igen, Paulus, hvor han kan tale om koinonia, det brede fællesskab og alt til fælles bedste, så er det altså, i hvert fald ifølge Kösters, jeg synes han er fuldstændig ret, altså noget andet, der er tale om i mysteriereligionerne. Sidste ting. What matters was the appropriation of power and the securing of the protection of higher authorities in the adversities of life and for the passage of the soul into a better world after death, ideas which also found widespread acceptance in Christianity. Det handler altså om, hvordan at deltagelsen i de her kulter gør en bedre rustet til at kunne modstå de udfordringer, som individet oplever i sin eget liv. Hvor man kan sige, at jo, meget har de her religioner til fælles med Paulus, men der er i hvert fald, for mig, nu læser jeg lidt ind i Kösters her, taler om en klar sådan apokalyptisk vinkel, en ny virkelighed, som altså i den grad ikke er tale om i mysterieriterne som sådan. Det lakker så småt mod enden på denne her, vores første virtuelle, asynkrone, digitale gennemgang her. Jeg vil dog lige så give jer lige sådan hovedlinjerne i den hellenistiske filosofi med udgangspunkt i de to, som Birgitte Gaardkjær også nævner med henvisning til hendes bog selvfølgelig. Og så har jeg indsat et citat til hver af dem, som jeg har fundet hos Kösters, som jeg så også synes er sigende for talen her om forholdet mellem den hellenistiske filosofi, og så det, der for os jo selvfølgelig er det mest oplagte, nemlig altså, hvad som er ham der, Paulus. Fordi Paulus, han er et barn af sin tid, og han taler ind i en sammenhæng, hvor de læsere, han skriver til, og igen, altså læsere, er jo nogen, han kender i forvejen med undtagelse af dem, han skriver til i Romerbrevet. Ikke? Han ved, hvem han skriver til, og de er sandsynligvis også, man må sige, mange af dem, jo altså børn af deres tid, det skulle være mærkeligt andet. Og hvor Paulus, altså når han arbejder, som han gør, også kan i den grad sige sig at have nogle grundlæggende filosofiske betragtninger. Det skulle være mærkeligt andet. Og det ved jo lige så godt som jeg, at man jo så altså i hvert fald i en dansk og københavnsk sammenhæng med Troels Engberg i spidsen jo har brugt meget krudt på at, og med rette på at påvise, at der altså er nogle klare sådan stoiske træk med Paulus' selvforståelse og hans forståelse af virkeligheden, og det skal jeg nok komme til, når vi kommer ind til stoikerne. Det første skal vi lige, for at kunne komme til stoikerne, må vi lige komme til epikurerne først. Epikurerne adskiller sig nemlig fra stoikerne på lang række punkter, samtidig med at de selvfølgelig også har en hel del til fælles. Bagmanden er Epikur, som er godt død og borte på det tidspunkt, hvor vi jo så altså møder epikureismen i den form, det har hos Paulus selvfølgelig. Men der er alligevel selvfølgelig nogle væsenstræk, som binder dem sammen. Hvad kosmologien angår, det er så det, der hedder grundtanke 1, altså verdenssynet, at universet som sådan er evigt, men altid er i forandring. Mennesket og alt, hvad der er til, er udgjort af en grundsubstans, nogle atomer, ej at forveksle med moderne atomteori, bare husk det, ikke? Som er sluttet sammen pt. I det individ, der hedder mig. Og så længe jeg er til, så er jeg udgjort af de her dele. Men når jeg ikke længere er der, jamen så går delene bare hen og bliver til noget andet.
Det minder lidt om sådan noget substanstænkning, man også møder i visse sådan østlige religioner, uden helt uden øvrigt sammenligning. Ikke? Og derfor så, ja, når man så taler om menneskesynet og antropologien, så er den så altså også selvfølgelig bundet op på kosmologien. At min syn på mig selv som menneske selvfølgelig er betinget af min syn på verden og min placering i verden. Og det leder så altså epikurerende til den her frimodighed, som knytter sig til, at man altså ikke behøver at være bekymret for døden. Ikke fordi jeg lever evigt, men snarere fordi jeg, i sagens natur, fordi jeg er udgjort af de her grundsubstansdele, at jeg er der, så længe jeg er der, men når ikke jeg er der længere, så er der ikke noget. Så jeg behøver ikke at være der, fordi når døden er der, så er jeg der pt. Ikke længere. Simpelthen. Sådan hænger det sammen. Og når man så taler det om kosmologien, så må man naturligvis også selvfølgelig tale om teologien, altså grundtanke 2 og synet på guderne. Og det er lidt pudsigt med epikurerne, der jo ellers vil tale om, at alting er udgjort af de her mindre bestanddele, at de fastholder altså stadigvæk en vis form for tro på guderne, men den er meget fjern. Det er en meget transcendental teologi, der er tale om her, altså en tale om guderne, der er så langt fjernet fra denne her verden, at de simpelthen ikke står i en relation til den overhovedet. Man fastholder stadigvæk, at de eksisterer. Der er nok også noget med den almene folketro, der spiller ind i den her sammenhæng. Men fordi de er så fjern derfra, som overhovedet muligt, og de som sådan ikke heller er med til at skabe mig, der er jo i god grund heller ikke en skabelsestanke i den her sammenhæng, jamen så er der heller ingen tale om, at man skal være bange for dem. Der er ikke en på den måde heller et skæbnesyn eller noget, som hvor guderne har kastet nogle terninger, eller hvad, der er spundet nogle tråde og noget, hvor jeg behøver at være bekymret, for det bekymrer de sig simpelthen slet ikke om. De er der, men de er simpelthen fjernt herfra. Den sidste grundtanke, når man så kan kombinere de her dele, altså kosmologien og antropologien og teologien til sidst, jamen så må man også tale om etikken, hvordan mennesket skal se på sig selv i den verden, den har at leve i. Og der er der altså et mål at stræbe efter, som er kendetegnet ved, som det altså, jeg også skriver, et liv i uforstyrrethed og et liv i nydelse. Nydelse her, altså også det, man også bare kalder hedonisme, ikke? Er ikke, husk det, ikke sådan en legemlig udskejelse. Det er ikke sådan noget med noget Paradise Island, og så skal man bare i og ligge i med dem alle sammen. Det er snarere det modsatte. Det er i forsøget på, og i bestræbelsen på, at nå til ja, den sande lykke, eudaimonia, det der er nydelse i fuldt mål, jamen så påfalder det mig, som det individ, jeg er, at bestræbe mig på at leve så let som muligt. Ikke fordi at tilværelsen nødvendigvis er så let, men der er altså et mål at stræbe efter, og det er et mål, jeg kun kan nå, hvis man er ude. Udvise mådehold. At jeg skal netop ikke skeje ud. Jeg skal ikke pålægge mig smerte. Ikke fordi smerten som sådan er der, men altså, jeg skal ikke villigt kaste mig ind i mere end højst nødvendigt. Jeg skal også helst stræbe efter at leve uforstyrret fysisk. Jeg skal ikke befinde mig. Jeg skal meget langt ud på Lars Tønskeds mark, derude, hvor virkeligheden er. Det er jo, hvor det virkelige liv er, og hvor jeg har mulighed for at leve et godt og roligt sådan pensionistliv, hvor der ikke er de helt store problemer. Det er selvfølgelig målet, noget andet af realiteterne, det ved filosoferne selvfølgelig godt. Birgitte Rockhærs pointe var meget fin, altså det er nydelse af fravær af fysisk smerte, endnu vigtigere fravær af sjælelig stress, og det opnår jeg altså ved netop ikke at tage del i det, som man paradoxalt nok i hellenismen eller styrker, det kosmopolitiske, det at indgå i en sammenhæng og være en del af fællesskabet og påtage sig den her, det her fællesskab med alt, hvad det er til at høre. Nå. Men der er jo noget, der kendetegner epikurismen, som altså har noget til fælles med i hvert fald den tidlige kristendom, som vi møder det hos Paulus. Og det er talen om venskab. Og det er talen om det fællesskab, som man i øvrigt jo altså også dyrker i en hellenistisk kultur i en bred sammenhæng. Her følger så et citat fra Køster. Friendship, community and mutual pastoral care were understood as religious duties, while the regular common meals of the members and the memorial festivals of the birthdays of the founder and of other distinguished members were liturgical celebrations. Så det vil sige, der er
i hvert fald ifølge Køster, jeg synes, han har helt ret, et vis sådan religiøs islet til den her tale om epikureernes og i øvrigt en bred hellenistisk fællesskabstankegang. Men, these performances and duties, however, were not designed to build up the community, because the community was there to serve the individual. The only goal was to establish the true happiness and imperturbability, uforstyrrethed på dansk, of the individual soul. Like all other philosophical schools of the Hellenistic period, the Epicureans subordinated all other matters of common interest to that of the individual. Og her mener Køster selvfølgelig, der er en vis kobling til den generelle tale om mysteriereligionernes fælles praksis. Det er individet i centrum. Og individet selvfølgelig i fællesskab, men altså fællesskabet for individets skyld, ikke for fællesskabets skyld, som det blandt andet er tilfældet hos Paulus med hans koinonia, hans fællesskab. Så der stoikerne, dem har I mødt før, i hvert fald i forbindelse med NC1, det skulle være mærkeligt andet, I skal nok også komme til dem i forbindelse med NC3, og både altså selvfølgelig Romerbrevet og ikke mindst selvfølgelig Johannes Evangeliet. Stoicisme er mange ting, og den har mange forskellige bølger, det her det er et sammensurium og et opkog, og vigtigt for mig at sige, at der altså er en lang historisk udvikling her, det kan I læse mere om hos Birgitte Grok her, er I bare opmærksomme på, at det her, jeg nu har, er en harmonisering, der yder vold mod, hvad den enkelte stoiker vil sige, ligesom det er jo også et tilfælde selvfølgelig hos epikurerne. Bagmanden af Zenon, han er nogenlunde samtidig med Epikur, og der er, som med epikurerne, sådan, hvis vi sådan skal sætte det i system, nogle grundmotiver, nogle grundtanker. Grundtanke 1 vedrører kosmologien, at der altså er en verden, der giver mening. Den er gennemstrømmet af en guddommelig kraft kaldet Logos, apropos også den Logos, der står i Johannes prologen, ordet, der var før alting var. Og Logos her skal forstås stoisk, også hos Johannes, i en bred sammenhæng som logik. Den indre logik, der får det hele til at give mening, og det binder det hele sammen. Verden er simpelthen godt indrettet. Ikke for at tale nødvendigvis om intelligent design, men i hvert fald en logisk indretning er der. Der er ikke nødvendigvis tale heller om, at man skaber Gud, men der taler om, at man, når man filosoferer over virkeligheden, at man sådan set kan kloges på, hvordan den hænger sammen. I modsætning netop til epikurerne, hvor det vil sige, at der er ikke noget, der nødvendigvis hænger sammen, snarere tværtimod, men det er der hos stoikerne. Det hele, det er forståeligt. Logos er et princip, der altså binder det hele sammen, og derfor så er der, når man taler om ja, det kosmologiske, altså synet på verden, som også hos epikurerne selvfølgelig også en tale om, hvor guderne er. Og der er det altså det vigtigste modsætning til epikurerne, der gerne vil tale om guderne, der er fjern fra, så er det det modsatte hos stoikerne, hvor teologien hos epikurerne er i den grad transcendent eller transcendental, så er den hos stoikerne immanent. Det vil sige, guderne, eller i det her tilfælde i singulars, tingsliggjort snarere, er til stede i verden, fordi logos i sig selv er guddommelig. Der er tale om en formålsrettighed, det minder lidt om noget aristotelisk, som sammenslutter det hele, og når verden ellers er anskuelig og forståelig, så er den i sig selv også guddommelig. Det kan gribes, og det kan fattes i fornuften hos den, der ellers vil filosofere. Og stoicismen har så altså en tale selvfølgelig om, hvordan verden hænger sammen, og talen om en bred teologi, altså immanent teologi, og selvfølgelig også en tale om mennesket. At mennesket kan altså forstå sig selv i verden. Og når mennesket så forstår sig selv i verden, som det menneske det er, jamen så når, jo klogere du bliver på dig selv, desto klogere bliver du også på verden. Og derfor så er der altså også en grad af selverkendelse. Og med det i virkeligheden også en grad af erkendelse af det guddommelige. At du kan gribe i din egen logik noget af det, hvis ikke hele det, der gives i den universelle logik eller logos. Og som sådan, så er man altså en del selvfølgelig af den brede logik, og du kan, når du filosoferer, når du bliver klogere på dig selv, i virkeligheden også forstå noget af det i dig selv, der er guddommeligt. Det, der var ved, det, der er der uden for dig selv også. Og derfor
Men naturlighed må man altså også tale om fra stoisk side, at når verden hænger sådan sammen, så er der noget, der skal forklares, og der er noget, der skal forstås, og som sådan er der også en skæbne tro, at menneskeskæbne er allerede bestemt, der er noget, der er grundlagt og fastlagt godt og grundigt, og med Grokkær, Hjorts ganske glimrende citat i dag, det består i at acceptere skæbnen, det vil sige at ville det, som er forudbestemt. Man skal følge naturen, siger jeg her, ikke? Og på samme måde som hos epikurerne, så er der sådan en eller anden vis grad af mådehold selvfølgelig, og sofrosyne bliver brugt blandt andet i Markus Evangeliet. Men altså, der er en generel tanke her, som igen ligger snublet nær noget af det, Paulus også vil sige om visdommen og verdens visdom herunder i de indledende kapitler til 1. Korintherbrev. Og i øvrigt er stoikerne meget glade for talen om pneuma, om det åndelige og en eller anden art verdensånd, og at man ellers har i sig selv, ligesom der er noget logos, der kan gribes, er der også noget pneuma, der kan gribes, og at man på den måde altså også får del i det guddommelige ved at fordele og realisere, om man så må sige, noget af sig selv. Selvfølgelig er der også nogle forskelle på kryds og tværs. Jeg personligt har selvfølgelig stor forståelse for eksempelvis altså Troelses bestræbelser på at anskueliggøre, hvordan det her hænger sammen, og der er nogle historiske træk. Jeg vil nu mene, der også er mere og andet hos Paulus selvfølgelig, men at der er nogle grundlæggende ting, hvor Paulus selvfølgelig i sin filosofiske forståelse og selvforståelse af barn i sin tid er uundgåeligt. Og så er det sidste citat, og så er vi færdige. Det er så også fra Køster, hvor han slår ned på noget med sammenhængen mellem den stoiske vise mand og så virkeligheden, som igen også rammer fint ind forholdet mellem individet og virkeligheden, og hvor han slår ned på noget af det, som får epikureren til at adskille sig fra stoikeren, og hvor vi kan medtænke, hvor Paulus også befinder sig i den her forbindelse. Both schools, altså både epikurerne og stoikerne, pursued the same goal, to attain to the true happiness, eudaimonia of the individual, who is in full harmony with himself and has therefore overcome the bondage of fate. But for the Epicurean, withdrawal from society is a necessary presupposition for attaining true happiness, while for the Stoic, the relationship to the world and society remains paradoxical. Epikureren, han skal dyrke en vis form for askese. Han skal ville afstå fra verden. Han skal ville sig selv mere end sin omgang med virkeligheden. Sådan er det ikke for stoikeren, fordi stoikeren er indlemmet i virkeligheden, og som sådan kan forstå sig selv, og det der med logos og pneuma, ud fra sin placering i virkeligheden, så er der ikke samme grad af krav om afdøen fra verden. Det er snarere det modsatte. Det er heller ikke helt tilfældigt, at vi møder stoicismen, blandt andet i store politiske skikkelser, i 1. og 2. århundrede. Seneca blandt andet er rådgiver for kejseren, og senere hen er der en hel kejser, der er stoisk, nemlig Marcus Aurelius. Så der er altså et eller andet der med forholdet mellem individet og vedkommendes placering i samfundet og i verden, som netop med rette, altså med Køster, kan siges at være paradoxalt, og han forklarer. He, altså stoikeren, can prove his imperturbability, uforstyrretheden, that is his possession of true happiness, even in the midst of worldly endeavors, in whatever activity his origin, education, or political position has assigned to him, whether it be that of the emperor or that of a slave. This view is expressed in the famous as if not a formula, which also occurs in Paul's letters. This can we not come to, although within a Christian perspective. Thus, the wise man can be actively involved in the affairs of his society, but his position and his share in it, whether he is actively working or passively suffering, som en slave vil for eksempel vil gøre, do not affect his true goal and his real being, since true happiness does not depend upon the external circumstances of life. Og det giver anledning til nogle sjove overvejelser, som vi nok også skal komme til netop, altså at paradokset her består i, at man sådan set godt kan affinde sig med sit liv i kald og stand. Man har ligesom den position, man har i samfundet, samtidig med, at man i en mere sand sammenhæng kan løsrive sig selv fra virkeligheden, uden nødvendigvis at skulle afdø fra den, ved simpelthen at blive klogere på sig selv. Jo mere man realiserer sig selv, det vil sige realiserer sådan sin logos og aktiverer den, jo mere virkelig gjort kan man blive, jo mere vis kan man blive, uden nødvendigvis at skulle afdø fra verden. Så i virkeligheden kan den vise mand godt stadigvæk være slave, og det er ret vigtigt også for talen om Paulus, men det skal vi nok også komme til. Når vi kommer til kapitel 4 i Galaterbrevet.
Så er vi simpelthen nået til majs ende på den her gennemgang af hellenismen og hellenistisk filosofi. Jeg håber, at det har givet nogenlunde mening, den måde, jeg har gennemgået det på, og at tempoet har været nogenlunde passende. Og jeg håber selvfølgelig også på, at teknikken så her kommer til at fungere, og vi kommer til at gøre det samme så altså igen på mandag, hvor jeg på samme måde altså også vil lave et lille PowerPoint-præsentation af slaveri i antikken med udgangspunkt i de her to artikler. Edmondson, Slavery and the Roman Family, og Glancy's artikel om Bodies and Soul, eller undskyld, det kapitel i hendes bog. De skulle meget gerne være tilgængelige for jer hjemmefra via de midler, I nu har. Kig de links, der står på pensumlisten. Skulle det vise sig, at I ikke har adgang til det, så skriv bare endelig til mig, så skal jeg nok sende det til jer i så fald. Det er ikke mere alvorligt end som så. Og foruden det, jeg jo så altså har præsenteret her i dag, så tænker jeg, at vi lige må finde en løsning på, hvad vi så også gør fremadrettet, når vi så kommer til de enkelte tekstgennemgange fra Galaterbrevet kapitel 4. Derudover så tjek lige, hvad jeg skriver til jer på Absalon omkring indholdet og omfanget i den her korte opgave, som jeg skal bede om at skrive. Det er ikke absolut ikke noget stort og vildt og voldsomt, og det er også noget, som I har selvfølgelig lidt tid til at sidde og arbejde med. Og som altid, tak for det her, tak fordi I overhovedet har givet at lytte med. Og hvis I har spørgsmål eller kommentarer af nogen art, så skal I endelig ikke holde jer tilbage med at skrive til mig, enten på mail mfr@ulku.dk eller via Absalon. Tak. God arbejdslyst og god fornøjelse. Pas nu på jer selv. Hej.